Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Højt overraskende. Det ser måske ikke sådan ud, men jeg tror måske faktisk, det er AC. Ja. I kigger også lidt mærkeligt på mig, men han har jo lavet alle mulige klip til internetsider, hvor han skal vise finder og alt muligt. Så jeg ved, at han har stået og øvet meget hjemme i sin nye lejlighed, som han har købt. Der har han brugt rigtig meget tid på at jonglere. Så jeg vil faktisk tro, det er ham. It's definitely Matcha. He eats crazy a lot. It's amazing how he can do it. Det kan han godt have ret i. Og jeg er også en stor dreng, kan man sige. Så ja, det er 100% rigtigt. Altså, jeg er jo selvfølgelig nødt til at spørge, hvor meget spiser du på sådan en frokost? Jamen, der ryger vel en halv tallerken pasta, og så måske noget kødsovsen på, og så lidt brød ved siden af, og så salat selvfølgelig. Og hvor mange gange går du op i buffeten? Ja, nogle gange bliver det bare en enkelt, og andre gange to. Men du holder dig fantastisk. Er det så, fordi du laver mere ude på træningsbanen, at man ikke kan se det på det? Jeg har så stor en krop, så skal jeg have lidt indenbords, så det kan man godt sige. Jeg løber meget, har folk set. Og så er du ung og stadig i voksealderen, eller hvad? Jeg håber ikke, jeg vokser meget mere i højden i hvert fald, men i bredden kan jeg godt vokse lidt. Det er helt klart Uffe Bæk. Jeg går rundt og tuller hele morgenen. Og måske i sådan et minut inden møde eller 30 sekunder, så har han lige fået den sidste strømpe på. Nogle gange kommer han lidt for sent ind uden strømper, og ja, jeg ved ikke, hvad der går galt nogle gange op i hovedet. Det går lidt langsomt nogle gange. Altså, det kunne være frækt at sige mig selv, ikke? Men det må jeg nok give til, ja, hvem er skarpt af FIFA. Jeg ved, at jeg spiller mod Hebo og Beskal han sejler, men Hebo han er okay, så... Så jeg vil sige, at han er i hvert fald i top 3. Så ja, AC er også rimelig god, har jeg hørt noget om. Så jeg vil sige, at den ligger mellem de to, vil jeg gætte på. Hvad med dig selv? Jeg kan måske lige knibe mig ind i en top 5. Det vil jeg sige. Top 5. Ja, så må målet være at blive top 2 på et tidspunkt. Så. Uden tvivl, David Jensen. Det kan slet ikke sammenlignes. Kan du uddybe det? Lad os sige, han er glad for Instagram og selfies. Vi har også set, at du lægger nogle billeder op en gang imellem på Instagram. Hvor meget bruger du egentlig på det? Nej, det er faktisk lige startet på her for noget tid siden. Det er nyt for mig. Jeg har hverken Facebook eller haft Instagram eller de her diverse ting her, så det er noget nyt for mig. Så jeg begynder at lære stille og roligt af David, og så sorterer lidt det, han også lidt op.